Lørdag den 6. maj 2017 var Grindsted Speedway Klub vært for en speedway-match imellem fire klubber, nemlig Holstebro i gul, Glumsø i hvid, Fjeldsted i blå og Grindsted i rød. Det foregik på Kærgård Speedway Arena og var led i Danmarks turnering i 1. division 500 kubikserien. Jeg har tidligere betegnet lørdag den 6. maj for at være stor speedway-dag i Vestjylland. Det skyldes det store stævne på Grandly Speedway Arena. Endvidere var der løb i Holsted og i Grindsted, ligesom der sikkert var aktiviteter andre steder i Danmark, således at det virkelig var noget for det speedway-elskende folk at kigge på. Solen skinnede fra en næsten skyfri himmel, fuglene sang, mælkebøtterne blomstrede det bedste de havde lært, og folk byggede sig i det gode vejr. Her på Kærgård er rytterne i gang ved at starte maskinerne op, og om et øjeblik begynder første heat. I første heat der har vi i rød Nick Agertoft, Grindsted. Vi har i blå Mark Randrup, Fjeldsted. Vi har i hvid Frederik Petersen, Glumsø. Og vi har i gul Dennis Petersen, Holstebro. Jeg havde til tider svært ved at se hjelmfarven på rytterne, når de jo længst fra mig. Det skyldes to forhold. Dels at det støvede infamt meget på Kærgård, ligesom jeg til tider havde voldsomt modlys. Det generede mine muligheder for at se hjelmfarven. Men her er det Mark Randrup, der har lagt sig i spidsen. Og han ser ud til at have styr over tingene og god fart på maskinen. Så her vil han om et øjeblik køre ind på sidste runde, har han udsigt til at score de tre point. Og det lykkedes faktisk her for Mark Randrup at komme over målstregen som den første og vinder dermed de tre point. I heat nummer 2, der har vi i rød Emil Engstrøm, Grindsted, i blå William Bjørling, Fjeldsted, og i hvid Marius Nielsen, Glumsø, og i gul Morten Risager, Holstebro. Og Emil Engstrøm i rød hjelm ser ud til at have lagt sig i spidsen. Men han er godt nok skarp for fuldt i øjeblikket. Af gul hjelm, Morten Risager. Men Emil ser ud til at have god fart på maskinen og holder på førstepladsen. Men Morten Risager giver altså ikke bare lige op. Han bliver ved med at jagte Emil. Men her hvor rytterne kører ind på opløbet, er det Emil, der scorer de tre point. Det er han sikkert ikke ked af. I heat nummer 3, der har vi i rød igen Emil Engstrøm på Grindsted. Og vi har i blå Mark Beyer på Fjeldsted. Og vi har i hvid Mikkel Jensen på Glumsø. Og gul Rasmus Højmark på Holstebro. Og Mikkel Jensen har lagt sig i spidsen, men er skarpt for fuldt af Emil Engstrøm. Mens Rasmus Højmark ligger på tredjepladsen. Her kører rytterne ind på sidste omgang. Og det er fortsat Mikkel Jensen på Glumsø, der ligger forrest med udsigt til at vinde de tre point. Han kører over målstregen her, mens Emil Engstrøm bliver toer. I heat nummer 4 har vi i rød Patrick Bjerregaard på Grindsted, Jakob Bukhav i blå på Fjeldsted, Patrick Hansen i hvid på Glumsø og Kenneth Jørgensen i gul på Holstebro.
Stillingen er i øjeblikket den, at Kenneth Jürgensen har lagt sig i spidsen. Skaffet fuld af Jakob Bukhave. Og med Dennis Hansen på tredjepladsen. Kenneth Jürgensen er nyoprykker på 250 cc-serien og kører nu 500. Og han var en habil 250-kører, og den kadence ser han ud til at ville fortsætte her, hvor det er 500 kubik, han kører på. Han kommer ind her som en sikker vinder i de 3 point. I heat nummer 5 skal vi i rød se Morten Pibenbrink fra Grindsted, i blå Christian Theisen fra Fjeldsted, i hvid Oliver Kirkegaard fra Glumsø og i gul Jakob Højmark fra Holstebro. Og Christian Theisen har lagt sig i spidsen, skarpt forfulgt af Morten Pibenbrink i rød. Men Christian Theisen er en rutineret rytter, så han bliver svær at hente, når først han har fået den placering, han har i øjeblikket. Og her hvor rytterne kører ind på sidste omgang, er det fortsat Christian Theisen på førstepladsen og Morten Pibenbrink på andenpladsen. Der er blevet en stor spredning i feltet, og det er vanskeligt gør, at jeg på samme tid kan holde øje med den, der er forrest, og så dem, der er bærest. Her var det målstregen, der blev ramt, og Christian Theisen vandt de 3 point. Så starter heat nummer 6. Der har vi i rød Nick Agertoft på Grindsted, i blå William Bjørling fra Fjeldsted, og i hvid Mikkel Jensen fra Glumsø, og i gul Kenneth Jørgensen Holstebro. Mikkel Jensen, der har lagt sig i spidsen i hvid hjelm, skarpt forfulgt af Kenneth Jürgensen i gul. Men Mikkel Jensen har god fart på maskinen. Og her hvor rytterne kører ind på sidste omgang, bliver han svær at hente. Han kører her om et øjeblik over målstregen og scorer derved de 3 point. Den her film, den fortsætter på part 2. Tak fordi du kigger med.